Den sidste advarsel, der bliver givet til denne jords befolkning, er omtalt i Åbenbaringen, det 14. kapitel. Sandhedens stemme forkynder de sandheder, der er behov for, og den sidste advarsel er bestemt en af de sandheder, der er stor behov for i dag. Sandhedens stemme er en del af Bibelskolen. Der er med over 5.000 sider af studier, emner, test din bibelvin og meget andet, er et af de største kristne danske steder på nettet. Denne film er ikke et studie eller en grundig gennemgang af et bestemt emne, men ment som en appetitvækker, der forhåbentlig giver dig lyst til under Guds ledelse at studere dette emne virkelig grundigt. Før at du får advarslen, så er der et budskab om det evige evangelium. Det evige evangelie, det er også det sande evangelie. Det er det evangelie, der kommer fra Gud af. Det er det evangelie, det der fortæller om frelse i Jesus Kristus, Guds enbårne søn. Det er det evangelie, der vil blive forkyndt overalt på jorden, uanset om det er rige eller fattige, uanset om det er sorte eller hvide, uanset om det er med muslimer eller kristne, ja, uanset hvem det er, så vil det evige evangelie blive forkyndt overalt. Den undersøgende dom er en del af denne sidste advarsel. Vi skal alle sammen frem for Guds domstol i den undersøgende dom. Vi skal alle sammen have gøre regnskab for, hvordan vi har levet vores liv, hvordan vi har brugt de evner og de muligheder og den tid, som Gud har givet os. Vi skal gøre rede for og stå til regnskab for, hvordan at vi har handlet i forskellige situationer. Vi skal tilbede ham, der har skabt himlen og jorden. Ham, der skabte himlen og jorden i 6 dage og hvilede på den 7. dag. Det er Herren, det er Skaberen. I dag der tilbeder man alt muligt andet, og der er mange, som mener, at skabelsen er sket i en periode på mange millioner år. Men Jesus han døde ikke for et væsen, til der er en videre udvikling af et dyr, for eksempel en slange eller et gris eller lignende. Nej, han døde på Golgatas kors, fordi at det menneske, som han døde for, er skabt i Guds billede. Der er falske profeter i alle de forskellige trosamfund. Det er en del af den advarsel, som der bliver givet her. Det var en anden engel, som sagde, faldet, ja, faldet er det store Babylon. Og det er de falske budskaber, der bliver forkyndt i alle de kristne menigheder. Dyrets mærke er også blandt de advarsler, der bliver givet til denne jords befolkning. Hvis der er nogen, der tilbeder dyret, eller tager det billede, eller sætter dets mærke på sin pande, ja, så er der nogle konsekvenser, som disse mennesker de skal opleve. Konsekvenserne ved at tage dyrets mærke, det er, at deres liv vil komme i ildsøen, hvor at de vil ikke finde hvile hverken dag eller nat, og det vil de, der tilbeder dyr eller det spillede eller tager deres navn som mærke, de vil alle sammen få denne frygtelige straf. Alle vil blive advaret. Der er ingen, der vil kunne sige, jamen jeg har ikke haft mulighed for at høre om disse advarsler, om dette budskab, om dyrets mærke, om dommen, om det evige evangelie, eller om de falske profeter blandt de kristne menigheder. Alle vil have en mulighed. Alle vil få en mulighed for at høre dette budskab, men det er ikke alle, der ønsker at høre det. Og derfor så vil de heller ikke rette sig efter det. Men det er alle, der er ingen, der ikke vil få den mulighed, at de kan vælge, hvilket budskab de ønsker at tro på.
Herren han siger, jeg stiller dig over for livets vej og dødens vej. Det er det, som enhver må vælge. Og så er der mange, der siger, jamen vi kan ikke forstå åbenbaringsbog. Det er en vanskelig bog at forstå. Det er det ikke, fordi der er en ekstra velsignelse ved at studere og ved at læse af åbenbaringsbog. Prøv en gang at lægge mærke til her åbenbaringen, det første kapitel, vers 3, hvor der står salig, at man kan også sige, velsignet er den, som læser op, og de, som hører profetiens ord og holder fast ved det. Det er jo også en vigtig ting, at vi holder fast ved det. Og så skal du lægge mærke til, at der står, for tiden er nær. Og det betyder, at vi har ikke ret lang tid tilbage, hvor vi har mulighed for at studere de ting, der er omtalt, blandt andet i åbenbaringsbog. Der er falske profeter i alle de kristne trosamfund, og de vil prøve, om de kan fange alle dem, der er i menigheden, med filosofi og tømt bedrag, som bygger på menneskers overleveringer og ikke på Jesus Kristus. Og derfor skal du hele tiden have din Bibel i hånden. Du skal hele tiden kontrollere de budskaber, der bliver forkyndt, uanset hvilken menighed du tilhører, uanset hvilket trosamfund du tilhører, skal du hele tiden kontrollere, om det er i overensstemmelse med det, der står skrevet i Bibelen. Du kan ikke bare tro på, at det, der bliver sagt fra talerstolen, at det er rigtigt. Du skal kontrollere, fordi der er mange falske profeter i alle de forskellige menigheder. Du skal undersøge din tro. Jesus og Jeremias, de siger her, dette siger Herren, forbandet er den mand, som stoler på mennesker. Og mennesker, det er også prædikanter, det er teologer, det er biskopper, det er professorer, det er alle mulige. Forbandet være den, som stoler på mennesker og søger styrke hos dødelige. Men hvis hjertet viger fra Herren, husk det, kontroller med den hellige Bibel. Og Gud vil hjælpe dig, når du kommer til Gud og har et oprigtigt ønske om at lære sandheden at kende, så vil sandhedens ånd komme og vejlede dig til hele sandheden. Læg mærke til, at der står hele sandheden her. Det er ikke bare noget af sandheden, du vil få kendskab til. Du vil få mulighed for at kende hele sandheden, hvis du vil og mærke ønsker det. Og alt, hvad du hører og hvad Gud han kommer med, hvad Helligånden påvirker dig til at læse og studere om, det er det, sandheden, det kan du være helt sikker på. Vi på Bibelskolen, vi har forsøgt at hjælpe de personer, som måske har lidt svært ved at finde ud af det. Det er absolut ikke nødvendigt at gå ind på Bibelskolen for at få kendskab til de ting her. Du kan studere din egen Bibel ud fra Bibelen og Bibelen alene, og du kan bede Helligånden, og du kan bede Gud om at hjælpe dig. Men for de, der måske har brug for lidt ekstra hjælp, jamen så kan du gå ind her på Bibelskolens hjemmeside, og her har vi for eksempel, sådan kan du studere et vers. Vi har noget her, der hedder den sidste advarsel, og vi har den undersøgende dom, det er også det, jeg lige har fortalt lidt om her, og vi har også om den sidste tid, og vi har noget om 2. Thessaloniker kapitel 2. Det er også et meget vigtigt ting at få kendskab til. Så vi har prøvet at hjælpe dig så godt, som vi overhovedet kan. Nu skal du huske på en ting. Det er, at denne film her, du lige har set nu, er ikke et studie. Det er ikke en grundig gennemgang af dette emne. Men det er ment som en appetitvækker, der forhåbentlig giver dig lyst til under Guds ledelse. Og det vil jeg gerne sætte en streg under, at det er under Guds ledelse. Det er ikke under min ledelse. Det er ikke under din præstledelse. Det er ikke under nogen kendte personers ledelse. Nej, det er under Guds ledelse, at du virkelig skal studere de ting her i dybden.